Hej. Goddag. Hej. Goddag, dog. Hvad så? Nu ni. Hvad jeg skal sige? Tillykke med fødselsdagen. Tillykke med fødselsdagen. Tillykke. What? Kæft, man. Så blev du lige pludselig gammel, hva'? Det her, det er en lille YouTube. Fra mig til dig. Kun til dig. Jeg håber, du får en fucking fantastisk dag. Nina. Pisse nederen, jeg ikke kan komme til jeres lille party. I'm working, honey boo boo. Nina, jeg savner dig så fucking meget. Jeg føler mig så ensom, når du ikke er her. Men sådan er det. Ja, I'm famous. Sådan er jeg bare. Jeg gad godt, at jeg havde skrevet en lille sang. Men det kan jeg ikke finde ud af. Men jeg har prøvet alligevel. Den her, den går ud til Nina, fordi hun har fødselsdag i dag. Jeg kan ikke finde ud af at spille guitar. Det var meget fint. Thank you very much. Thank you very much indeed. Tillykke! Cardelli. Jeg sidder jo ikke her alene, gør jeg det? Nej, hvad mener du? Jeg er jo lige her. Du er mig. Nej, jeg er jo dig. Du er mig. Nej, okay. Det er ikke sjovt. Men også lidt sjovt. Den her video her, den går bare kun ud til dig. Nina, for helvede. Og jeg kunne sige en masse sjove ting. Nina. Tillykke med fødselsdagen. Hilsen mig. Det var smukt. Hold nu kæft, mand. Jeg skal lige have fri fra arbejde. Og så drøner jeg over i Kenneth, imens jeg synger en masse Beyoncé. I love you. Hej, det var rigtig sjovt. Jeg kan ikke synge nogen sange uden dig, Nina. Blev du bange, hva'? Tillykke med fødselsdagen. Tillykke med fødselsdagen. Tillykke med fødselsdagen. Tillykke. Så det nogle af dine yndlingssange, som for eksempel det er mig, der bestemmer her. Men det er dig, der bestemmer her. Eller denne her. Nailed it. Hvad kan du? Du kan have fødselsdag i dag. Det her, det var en lille sjov video fra mig, hvis jeg selv skal sige det. Bedste vinder. Prut. Lugter. Nå, Nina. Goodbye. Farvel. Jeg skal ud og hilse på Doris nu. Farvel, Nina. Farvel. Nå. Jeg hilser. Farvel.